Jeg vil godt anbefale Tommy Cash med Winner Lotto live performance, hvor han har en crop top på og ligner lidt en pige. Men han har bare vildt fed attitude, og jeg er bare blown away, da jeg så den, så det håber jeg også, I bliver. Winner Lotto, Winner Lotto.